Hej, jeg hedder Jesper. Og jeg hedder Simon. Og det her, det er Nyborg Voldspil. Nyborg Voldspil, hvor... Premiere. Præcis. Premiere. I aften er det nemlig premiereaften. Og derfor vil vi give jer det, som I jo er vant til fra os efterhånden, nemlig stemningen her på premiereaften. Det er jo her, hvor vi har en masse forskellige, som vi nævnte før. Der er politikere, der er andre teaterfolk. Der er som sagt nogle af de helt gamle tilbage fra... Sidst vi spillede Frøken Nitouche i 1966, og nu har jeg fået øje på Bente. Hej Bente. Vi skal lige præsentere dig, for da vi spillede Frøken Nitouche tilbage i 1966, der var det simpelthen dig, der stod med den store tromme på op på scenen. Hvordan er det at være tilbage her 53 år efter? Hyggeligt, men der er ikke ret mange, jeg kender. Det er der ikke. Der er virkelig udskiftet rigtig mange. Men jeg kan se, at du heldigvis også har taget noget af din familie med, så du ikke er helt alene heroppe. Nej da. Det er mit oldebarns mor, jeg har med. Ja. Og hvordan bliver det for dig? Jeg ved godt, vi smuglede dig ind til en prøve her i weekenden, men hvordan bliver det for dig at se den forestilling, som du selv var med til dengang? Ej, det glæder jeg mig rigtig meget til, selvom jeg så det mest af det den anden dag. Ja. Goddag, Kenneth Mus. Goddag. Hvordan er det for dig at komme herop på Voldspillet til, man kan sige, Nyborgs kulturelle flagskib? Jamen, det er jo helt fantastisk. Det er noget, der bare hører Nyborg til. Det er noget, jeg husker fra, jeg var barn og glæder mig i dag som borgmester over, at vi har et voldspil, der kan være 80 år. Den ældste friluftsscene i Danmark og er med til at se Nyborg på Danmarkskortet. Så det er rigtig, rigtig stort at have sådan noget i en kommune, og det glæder mig over som borgmester. Hvad er det, Nyborg Voldspil gør for Nyborg Kommune? Jamen, det gør jo, at det er jo med til at sætte ind i rækken af mange events, vi har. Det er med til at give en positiv omtale, noget som Nyborg er kendt for. Og det er man, når man hører rundt omkring, når jeg kommer rundt omkring, så ved man godt, at Nyborg Voldspil, det eksisterer. Fordi det har eksisteret i så mange år, og det er noget, man kommer til fra nær og fjern. Så det betyder noget for brandingen, det betyder noget, at det er dejligt at være her, og folk kommer og besøger os, så det er vigtigt. Goddag, Jesper. Jesper, du er foruden at være, kan man sige, barn af volden, i hvert fald i din yngre dage, så er du byrådsmedlem i Nyborg Kommune, du er kulturudvalgsmedlem, og du er også instruktør på Nordfynspillene. Så du har fingrene virkelig nede i mulden på alt, hvad der hedder teater på Fyn. Hvad er det, Fyn kan, siden der er så meget friluftsteater, amatørteater, som sætter aftryk hele vejen rundt omkring landet? Jamen, jeg tror jo, en stor del af den fortjeneste går til Voldspillet, fordi Voldspillet har så mange år på banen, at man jo op igennem tiden rundt omkring andre steder på Fyn, men jo også i Jylland og sådan, har kigget til Nyborg og sagt, det er da sjovt, det de laver her, det må vi også kunne gøre her. Og så er der jo noget i, når man har gjort noget længere i mange år, så opdyrker man et miljø. Så det er jo helt tydeligt også, når man sådan rejser rundt og ser friluftsforestillinger i resten af Danmark, ikke, at niveauet er altså lige et tak højere på Fyn, end det man ser andre steder. Ikke? At man har en anden tradition for det, man sætter højere krav, det tror jeg også publikum gør, ikke? Der er selvfølgelig også sket noget, ikke? Jeg tror, hvis man for 30 år siden var inde og se Voldspil, ikke? Og så synes man, det var sjovt, at det var smeden og bageren, der havde de store roller, og det gjorde ikke så meget, om de kunne synge det eller ej, vel? Hvor der forventer publikum jo i dag en produktion, som er på et niveau, der er meget, meget tæt på at være professionelt, ikke? Og det er jo fordi, man har forkælet dem i mange år ved at have et højt niveau, og ved hele tiden sådan at have fokus på og så hæve niveauet. Nu havde jeg lige fat i borgmesteren før, men hvad er det, du tror som kulturudvalgsmedlem og dit kendskab til kulturlivet? Hvad er det, Voldspillet gør for Nyborg Kommune? Jamen, Voldspillet er jo med til... Altså, i Nyborg Kommune i det hele taget har vi jo en ret stor kulturprofil. Vi vil gerne være en kulturel kommune, ikke? Vi er en kommune, der har en stærk teatertradition, musiktradition. Vi har hele museumsatsningen osv. Okay, så jeg skal have noget andet. Jeg kan vende tilbage, så får du resten af historien lige om lidt. Sys Svendlund, og bare lige for at præsentere dig for dem, vi sender til. Du er jo enke efter Erik Bent Svendlund, som jo var instruktør her i 32 år. Kan du sætte nogle ord på, hvad det var, det gjorde for dig, for jer og din mand, at være alle de her år på volden? Det var vores liv dengang jo. Så det var fantastisk tid. Og jeg tænker tit på, nu hvor I snakker om, I har nogen, der laver... vold på jeres dekorationer og sådan noget. Det skete jo også dengang, men der var det jo folk, der gik herned og lagde sig i telt, og så holdt de vagt om natten, fordi det ville de ikke finde sig i. Så det... Det var en fantastisk tid. Og det var så mange år, så det var et halvt års liv, jo.
Jamen, jeg har jo også læst i Eriks bog, hvor meget det fyldte, men også hvad det betød. Hvad tror du, det var for et aftryk, Erik satte på det her sted? Det ved jeg ikke. Det er jo ikke den... det ved jeg ikke. Men altså, han råbte og skreg af dem og fik dem til at gøre det, og de sagde, at det kan ikke lade sig gøre, og så alligevel kunne det lade sig gøre. Så han fik det til at ske i hvert fald. Så det var sjovt, og det var nogle meget sjove år. Han rykkede det vel fra, kan man sige, almindelig amatørteater op i en vægtklasse, hvor vi heldigvis stadigvæk er, og som jo også gjorde, at det inspirerede alle de andre friluftsspil, som han også var med til at starte. Der var jo dengang han begyndte, der var der kun Nyborg Voldspil og så Frederikssundspillene. Og så udviklede det sig jo meget, meget hurtigt. Så startede han med at lave noget i Varde, og senere lavede han så i Aarhus, og så på Frøbjerg. Og så om vinteren, der skulle han jo også have lidt at lave, så der startede han op i Herning. Så der var hele tiden gang i den. Så det er jo, det her voldspil har betydet fantastisk meget for os. Mona Shortil Hammershøj, hvad du nu helst vil kaldes, en del af voldspillet i 42 år i træk. Ja, eller mindre. Ja. Du var simpelthen med, da vi spillede Frøken Nitus sidste gang, og du var jo den store diva. Den store diva, ja. Corinna, og indlagde en opera for rigtig at få noget at lave i den der, så jeg fik lavet den der Sulle Labra, som er en af de store operaer. Ja. Og det var dejligt at lige få lov til. Hvordan er det at være til premiere på voldspillet? Jamen, det er da bare dejligt. Også fordi man møder alle de, eller ikke alle, men nogle af de gamle, man kender fra gennem årene der. Fordi de helt gamle, dem er der jo nok ikke ret mange af, men altså, så er der jo alligevel mange år at tage af, hvor man så kan møde dem. Og... Jamen, det er jo det, og vi har... Har du fået mødt Bente? Hun står... Bente har jeg ikke mødt, nej, men jeg har hilst på Betty, og jeg har hilst på Christine, jeres sang- eller musikhistorie der, og Ingrid Grønnegård, og nogle af dem, der sådan har været mere i kulisserne, har jeg fået hilst på, men Bente har jeg ikke set endnu. Hun gemmer sig over ved et bord derovre. Vi har nemlig talt med hende. Ja. Vi må lige føre jer sammen på et tidspunkt. Også fordi det er jo sjovt, at faktisk foruden Mona, så Arne Lundemann og Bente, som vi talte med før, er jo faktisk de eneste tre, der er tilbage. Men Arne er vist ikke kommet. Jeg har ikke set ham her endnu. Nej, jeg har nemlig heller ikke, men vi prøver at fange ham. Han kommer forhåbentlig på et tidspunkt. Ja, det er muligt. Men god fornøjelse. Jo, tak skal du have. Så, mig i hvert fald. Det gør vi også. Goddag, Rune Kallager. Goddag. Formand for H.C. Andersen Festspillene. Ja. Hvordan er det at være til premiere her på Voldspillet? Det er super fedt. Det er en altid en dejlig dag, synes jeg. Jeg synes, de gør det mega godt, og så kan jeg godt lide den form for teater. Så jeg glæder mig vildt meget til i aften. Hvad er det, du tror, du skal ind og se med Twist? Jamen, jeg tror, jeg skal ind og se en god gammel klassiker, der er blevet... fornyet, og så ved jeg jo bare, at Flemming Jensen, han kan bare et eller andet, så og så har jeg øvrigt hørt nogen, der har været se den jo til forpremiere, og har sagt, at den er mega god, så jeg forventer, at jeg bare skal ind og hygge mig. Og det er jo også det, vi prøver at give folk en hyggelig aften, og I havde jo selv premiere inde i H.C. Andersens Festspillene i forgårs, ja. Og det gik jo også godt, har jeg hørt. Hvordan skal man jo ikke sammenligne det, som I kan med kan man sige, børne- og ungdomsteater i stor stil, og det, som vi gør her. Men hvordan er det, kan man sige, de to voldspillet og H.C. Andersens spillene inspirerer hinanden? Jamen altså, vi er i hvert fald gode til, synes jeg, eller vores børn er gode til, når de er færdige hos os, at komme videre hernede. Så på en eller anden måde, så får de i hvert fald en kærlighed for teateret og det at være på en scene. Og det synes jeg er dejligt. Jeg synes, det er dejligt, at der er et sted og et rum for folk, som ikke bliver professionelle skuespillere, men stadigvæk kan få lov til at dyrke det at være skuespiller. Så på den måde synes jeg faktisk, at festspillene er rigtig gode til at hjælpe med at få noget nyt eller noget vækstlag ned til voldspillen. Så synes jeg også, at vi er... Altså, det er jo to forskellige ting, vi beskæftiger os med. Selvom det begge to er amatørteater, så er det stadigvæk, som du selv sagde, børn og unge ved os og voksenteater her. Så det er to forskellige ting. Men jeg synes stadigvæk, at vi kan jo lære hinanden, hvis man laver nogle fede ting på scenen, eller hvis man ser noget, og det er jo også det, vi gør. Vi er jo hernede, og så siger vi, hvordan løste de lige det der, hvis der var noget med noget, der kunne skyes for eller til siden. Så det er jo altid sjovt lige bagefter at komme ud bagved og kigge og sådan noget også. Så selvfølgelig kigger vi lidt.
Og vi kigger jo også til jer, for I har jo så utrolig mange publikummer, og vi prøver at se, om vi ikke kunne gøre det samme. Men det er lidt nemmere, har vi fundet ud af, når man laver børneteater, for de har hele familier. Ja, det er dejligt. Så der er fire per medvirkende. Det prøver vi også at lave her. Det kan vi ikke altid. Men god fornøjelse i hvert fald. Jo tak, jeg glæder mig rigtig meget, og held og lykke med det. Tak skal du have. Hej Simon, og hej Nikolaj. Hej. I var jo sidst med i Grease, hvor I var henholdsvis Danny Zuko og Vince Fontaine. Hvordan er det at være tilbage til premiere på Volden? Jamen det er dejligt nostalgisk, synes jeg. Jeg har jo været her, vokset op i byen, og har ligesom set det alle årene, og det er fandme dejligt, at det stadig holder ved, og der er så meget opbakning fra publikummer rundt omkring i byen, især i lokalmiljøet i år, synes jeg, at der har været rigtig stor opbakning. Så det er fandme dejligt. Og Nikolaj, du er jo tilkommer, hedder det. Noget af den stil. Men forelsket dig jo også i Volden, har du selv sagt dengang for 2 år siden i 2017. Hvad er det, voldspillet kan for en udfrakommende? Altså en ting er, at Nyborg er den smukkeste by, jeg måske nogensinde har besøgt. En anden ting er, at jeg kom jo ret sent i det prøvende dengang, og havde en væsentlig rolle. Det var meget alene på scenen, og det var lidt mærkeligt. Ingen medspillere, kun mig i fokus der. Men det var, jeg bare mærkede kærligheden fra alle folk lige med det samme. Og vi var mange forskellige grupper, både der er en pigegrupper, men også aldersmæssige grupper, og der var bare ren kærlighed fra starten af. Så det var det, jeg bare faldt for med det samme. Og at som ny, altså alle havde været der i 30 år jo, så kom jeg hej første år. Men jeg blev bare taget ind, og folk var gode til at få mig med, altså at vise på byen, og vi spiste sushi, og vi gjorde det hele. Så det var ret fantastisk at opleve det. Og hvordan er det at mærke premierestemningen sådan en aften? Jeg synes, det er fantastisk. Det er første gang, jeg skal opleve voldspillet fra publikumsrækkerne, og det er jeg meget, meget spændt på. Jamen, vi glæder os også til det hele, og vejret ser stadigvæk ud til at holde. Vi kigger op, men... Ej, det holder altid i mit voldspil. Det regner altid. Ja. Altid. Det regner aldrig på Volden. Jo, det regner, men vi havde 2 regnværsdage. Og det var den der pensionistaften, det var så synd, at de druknede virkelig. Det var det fedeste. Det var det skønne. Det var det fedeste. Og så havde vi en anden aften, hvor vi startede 20 minutter senere. Men det var det. Nej. Så Nyborg, der er altid tør at være i Nyborg. Og hvis det regner, så er det helt okay, så bruger vi bare det. Jamen. Jeg siger vi. Ja, det er et godt afslutningsord. Ja, det synes jeg. Jeg synes, vi skal afslutte her. Det er fandme fedt. Det er en smuk afslutning. Jamen, god fornøjelse til jer. Tak. Goddag, Benny. Hej, Simon. Benny Koldenborg. Du var jo formand for voldspillet på et tidspunkt. Ja. Jeg kan ikke engang huske årstallene. Det kan jeg dårligt heller se, at jeg er blevet en gammel mand. Jo, så. Nej, det var omkring 2016. 16-17. Eller undskyld, 6-7 stykker. Det lyder mere rigtigt, for jeg mente ikke, du var det for et par år siden. Nej. Hvad er det, voldspillet har betydet for dig og din familie? Jeg ved jo, du også har haft børn, der nærmest har vokset op på Volden. Jamen, det er det. Altså, for det første har det betydet en masse at få sådan en helt ny familie og lignende, fordi det bliver en stor familie, når man har været med her på Volden i rigtig mange år. Og så har jeg fået plejet mine interesser for musik og teater. Så har jeg haft fornøjelsen af, at en søn, jo, som også startede i de små, der var 3 år i vinterforestillingerne, som nu har gjort til sin professionelle karriere, Christian Koldenburg, så voldspil har betydet utrolig meget for vores familie. Jeg har desværre ikke af andre grunde ikke været med de seneste år, ikke, men jeg, hele familien har stadigvæk rigtig mange store venerationer for foretagende her, og jeg nyder at komme her. Jeg nyder også at komme her sådan om sommeren, når de er i gang og går op og snuser det og lige se, der sker noget, og det er en stor fornøjelse. Jamen det er jo stemningen, der meget gør, at man kommer her. Er der nogen forskel fra dengang, du selv var formand i, så ikke så mange år siden, til det, der er sket i dag? Altså nu har jeg jo ikke rigtig føling med det og sådan noget, men jeg kan se, da jeg var oppe for lægen og lige gå en tur, jeg kunne se, at der er sket noget ude på pladsen og lignende. Og det var noget af det, vi snakkede om. De skal bydes velkommen, når de kommer op på pladsen. Og de må gerne allerede sådan på vej op af bakken der, kunne se, at nu er du til voldspil, og nu er det den forestilling. Og det kunne jeg jo glæde for nøje mig over, da jeg kom op af bakken her for lægen og sige, at der er sket noget ude på pladsen. Det er der bestemt. Det er det bestemt. Så det er dejligt at se. Rigtig dejligt. Maria, har I noget, I vil sige? Jeg vil bare sige hej. Hurra, premieredag! Jamen først og fremmest vil jeg selvfølgelig gerne sige velkommen til premieren. Ja, tak skal I have. Vi glæder os. Og Arne, du er jo faktisk en af de 3 tilbageværende fra dengang vi sidst spillede Frøken Nitouche i 66. Vi har Bente, som står derovre sammen med Betty, og Mona står lidt længere over.
Hvordan er det at være til premiere på Volden? Det er da sjovt. Det er jo altid sjovt. Og det er da specielt i aften. Jeg har været med i den jo, så det er da meget skægt. Hvad var det, du spillede dengang? Lorio. Jeg ved ikke, om det eksisterer mere. Nu har han jo skrevet om. Så det er måske en tre andre, der spiller samme rolle. Det ved jeg jo ikke. Jeg hørte... Der kom tøjheste. Jeg redde altså på en rigtig hest. Så du synes, er det en opgradering eller en nedgradering? Det ved jeg. Jeg synes, den rigtige hest var god. Men altså, desværre så døde den jo dagen efter, vi holdt op. Så den har nok lidt overlast. Jeg ved ikke, hvad der er sket. Er det hesten selv din skyld? Ej, det skal jeg ikke spørge om. André, du har jo også haft din del af karrieren på Volden. Da vi lavede interviewet med dig, Arne, så fik vi jo historien om, at du blandt andet i 1980 kom ind klædt ud som en lille Anker Jørgensen. Hvad er det, din far har udsat dig for gennem alle årene? Ja, hvad har han udsat mig for gennem årene? Det er ikke til at beskrive. Det er jo mange forskellige ting. Men det har jo selvfølgelig været en start hernede på Voldspil, som har noget helt betydningsrigt, nemlig at atmosfæren og folkene bag det, der foregår her på Volden, og det er jo noget helt specielt og noget helt enestående. Det sammenhold, der er, det den kraft, der er bag ved det, der er heroppe på Volden, og det er jo noget specielt, så det er dejligt. Og så fik I jo faktisk også lov til at spille sammen for ikke særlig mange år siden i sommer i Tirol. Det var så anden gang, I spillede den sammen. Har I spillet andre sammen heroppe? Nej, det tror jeg ikke, vi har. Det har vi ikke. Nej. Godt, så når vi laver sommer i Tirol med Arne Lundemann næste gang? Ja, altså, så skal jeg vel være Kaiser Franz Josef, for ikke. Ja. Er det ikke sådan, det går, som stiger op ad trappestigen? Jeg tror, det er nødvendigt, du. Ja, det tror jeg også. Men jeg har også spillet buksefabrikanten, jo. Det gjorde jeg inde på Odense. Så jeg har snart været det hele igennem. Godt, men det er så næste gang, vi laver sommer i Tirol. Altså, vi har jo altid sagt, og det siger vi også i vores historievideoer, når man ved, man skal lave en publikumssucces, så laver man sommer i Tirol med Arne Lundmand. Nå, jamen, det var fint. Ja, det gør man. Det er fantastisk. Tak for det. Tre ud af de fem gange, vi har lavet den, har du været Leopold. Ja, det har jeg. Så, jamen, det... Jeg behøver jo ikke engang læse på den. Men det er det, jeg mener. Godt. Så ved I det til næste gang, vi laver sommer i Tirol. God fornøjelse til jer. Jo, tak. Tak. Flemming, glæder du dig til premieren? Ja, det gør jeg. Det har jeg gjort længe. Hvad tror du, det er, folk skal... Eller, hvad er det, folk skal ind og se? Jamen, det er frøken i tusch med et twist. Det står på plakaten. Åh, ja. Det... Kan du give nogle flere ord på det? Ja, det kan jeg godt. Det kan jeg godt. Men jeg vil ikke gøre for mange, fordi så ender vi med, at folk ikke køber programmet, hvor vi har skrevet det i. Men den gamle frøken Nitouche er jo en kær og dejlig ting. Og den holder jeg meget af. Men det er jo noget slut. Altså, det er jo noget. Det, handlingen kan ikke lade sig gøre i dag. Så har vi også det, at det er en bredformat scene. Der er mere talent på Nyborg Vold, end der er roller i stykket, og folk skal have noget at lave, og vi vil gerne se nogle store optrin, og det er der ikke basis for i Frøken Nitouche. Så derfor har jeg tilladt mig at skrive det igennem. Jeg har set filmen to gange, og så har jeg lagt den væk, og så har jeg skrevet min egen. Og det vil sige, at vi drøner rundt både i genre, vi har italiensk farce, vi har og så er det lige pludselig lystspil, og så er det lige pludselig operette, så er det pludselig musical. Vi styrter rundt i genren. Det er meget uregerligt, kan man sige. Ikke? Men vi er tro mod den gamle fortælling og de gamle sange, som folk kender. Dem er vi tro mod, fordi tingene skal også falde til ro, så vi dyrker også de smukke momenter, hvor der er lavet nogle meget, meget smukke korarrangementer, hvor vi siger, nu skal der have lov at være smukt. Ikke? Og så nogle andre, hvor vi siger, nu skal der have lov at være tosset. Ikke? Så det er en forestilling med mange farver på paletten, og det kan kun lade sig gøre, hvis man har meget dygtige skuespillere, og det har vi faktisk. Jeg er dybt chokeret. De er fandme gode, altså, det må jeg sige. Jamen, hvad har det betydet for dig at møde, kan man sige, Nyborg Voldspil første gang? Du laver en amatøropsætning, ja. Og det, du så har mødt her? Jamen, det har mindet mig om. Det er jo ikke sådan, at man bliver kold i røven af at være skuespiller. Vi er altid engageret, og det er alle mine kolleger og sådan noget. Vi skulle altid fandme, det skal være nu, ikke? Min gamle lærermester sidder der, Per Pallesen. Det er bare noget af det, han har lært mig, det er... vi skal kun ud over håndværket, så skal vi også have spilglæden og så videre. Og den får man jo til indkøbspris hernede hos de der dejlige mennesker. Og det har ligesom... når folk virkelig vil noget, det synes jeg var dejligt at se, de ildsjæle og den... Men også den så kærlige folk er mod hinanden. Det har været en meget stor oplevelse, faktisk. Per Pallesen, det er første gang, du er på Voldspil. Det er første gang, ja. Hvad forventer du dig? Jeg forventer mig altid det bedste.
Altså, jeg går kun i teater, hvis jeg forventer det bedste. Altså, jeg går ikke ind for at se noget lort. Jeg går ind for, jeg vil glæde mig. Jeg er altid positivt stemt, når jeg kommer ind og ser teater eller hvad, eller revy eller et eller andet. Ikke? Så jeg forventer mig rigtig godt. Jeg kender jo Flemming igen mange år, så ja. Mine forventninger er ikke for høje, det må jeg sige, men nu må vi se, hvad der sker. Nej, det kender jeg godt. Sådan har vi andre det også med ham, men altså... Vi må lære at leve med det, han, ja, ja. Med det, han giver os. Jeg glæder mig meget til at se, hvad Flemming har lavet. Det gør jeg virkelig. Peter Friis, som jo er koreograf for forestillingen. Glæder du dig til premieren? Ja, det bliver sjovt. Jeg er spændt. Det bliver godt. Hvad er det for noget? Man kan jo ikke påstå, at filmen Frøken Nitouche har voldsomt meget dans. Hvad er det for noget dans, som man får i den her? Jamen, det er jo altså inspireret ud af det, Flemming har tilskrevet Frøken Nitouche, og så er det sådan, hvad skal man sige, en kærlighed til univers med crazy idéer og charme forhåbentlig, synes folk, altså, har jeg fundet noget i godteposen. Jamen, jeg har jo set det, så jeg ved godt, hvad det er, Peter har lavet. Så pøj, pøj med det. Pøj, pøj med det. Tak.